Her er en familie. Da de skulle have udskiftet deres gamle gaskedel, foreslog håndværkeren samtidig at få installeret solvarme. Det synes de var en god idé. Familiens drøm om at have et energirigtigt hus er på vej til at blive opfyldt. Til at begynde med kan man overveje at spørge en arkitekt, hvordan man bedst muligt bevarer husets æstetik. Solceller skal nemlig ikke nødvendigvis placeres på tagryggen som her. Det kan en arkitekt være med til at kigge på. Hvis tagbelægningen er gammel, bør den for eksempel skiftes, før solfangerne installeres. Og der må ikke være skygge på taget. For eksempel skal taget helst vende mod syd, og der må helst ikke være nogen skyggende træer. Taghældningen skal helst være 15-60 grader, og taget skal kunne rumme minimum 4 kvadratmeter solfangere. Der skal desuden være plads til minimum en 200 liter solvarmebeholder i huset. Når du installerer solvarme, så installerer du en ren og vedvarende energikilde i dit hus, og du sender også et miljøvenligt signal til dine naboer. Jeg monterer solfangerne på taget. Det er vigtigt, at de visuelt passer til huset. Derfor er det nogle gange nødvendigt at gå lidt på kompromis med effektiviteten. Hvis man fx ikke kan montere solfangerne direkte mod syd, så kan man kompensere for det ved at øge arealet en lille smule på solfangerne. Så virker det alligevel som det skal. Bare der ikke er skygge. Nu opstiller jeg en solvarmebeholder og tilslutter den husets gaskedel. Når der ikke er sol nok, tager gaskedlen over og varmer brugsvandet op. Det er en rigtig god idé at få installeret solvarme. Når der er solvarme, så kan du nemlig klare opvarmning af det varme brugsvand med det alene hele sommeren igennem. Derfor kan du så også lukke gasfyr eller dit oliefyr, eller hvad du nu bruger til opvarmning af det varme brugsvand. Håndværkeren trækker rør fra solfangerne. Det kan godt være en lidt besværlig proces. Håndværkeren isolerer rørene fra solfangerne. Det er meget vigtigt, at rørgennemføringerne er tætte, og der ikke skal skade på husets dampspærre. Håndværkeren forbinder rørene til solvarmepanelerne. Rørene skal føre det varme vand ned til solvarmebeholderen. Ved at isolere rørene forebygger man kondens, som indsluttes i husets bygningskonstruktion. Og til sidst tilslutter jeg så rørene fra solfangeren til solvarmebeholderen. Nu passer anlægget faktisk sig selv. Når solen skinner, er det solvarmeanlægget, der leverer det varme brugsvand, og i solfattige perioder supplerer gaskedlen, så jeg kan roligt overdrage anlægget til familien. Hver kvadratmeter solfanger sparer familien for godt 500 kWh årligt. Det svarer til, at ca. 60% af det varme brugsvand årligt leveres af solvarmen. I det her tilfælde blev der installeret 4,7 kvadratmeter solpaneler, hvilket giver en årlig energibesparelse på ca. 2.350 kWh. Det er en besparelse, familien kan mærke år efter år. Den årlige besparelse er på 2.350 kWh og et halvt ton CO2. Og de ekstra fordele er, at solvarme er en ren og vedvarende energikilde, den sender et miljøvenligt signal til naboerne, og den kan levere det varme brugsvand hele sommeren.